Velkommen til Restaurant Botanik, hvor vi i dag taler med Mads Palsvig. Mads han kender om nogen bankverden indenfra. Så velkommen til dig, Mads. Tak, Josef. Jeg tænkte på, at du kender verden, ligesom bankverden indenfra. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt mere ind til din baggrund. Ja, jamen jeg har jo været bankmand i mange år, og jeg startede som vekselerer dengang man var på gulvet over på fondsbørsen, hvor jeg handlede realkreditobligationer og danske statsobligationer, mens jeg læste jura og HD, og så i 93 tog jeg til London og arbejdede med at handle internationale statsobligationer for en stor investmentbank, der hedder Credit Suisse First Boston. Så det gjorde jeg så i mange år, har jeg så været i forskellige investmentbanker. Ja. Hvornår og hvordan opdager du så, at der er noget galt med bankerne? Altså det er meget pudsigt, men jeg var jo sådan meget pro-USA og meget højreorienteret i hele min opvækst, fordi jeg så, hvordan kommunismen var, hvordan de havde etpartisystem og sendte folk til Sibirien, og hvordan de havde en dårligere levestandard, end vi havde i Vesten. Så derfor var jeg jo i meget opposition til mine skolelærer, gymnasielærer dengang, ikke? Så derfor var jeg sådan set altid pro-USA, fordi det andet var dårligt, om jeg så må sige, ikke? Så derfor blev jeg jo, så gik jeg ind i bankverdenen for at tjene penge og være professionel. Jeg havde en idé om, at finansiering var en væsentlig del af samfundet og kunne godt gavne. Og det kan det jo også, hvis det bliver brugt ansvarligt, og ikke som det bliver gjort i dag til hovedsageligt finansiel spekulation og til at gøre nogle få rige familier og nogle få multinationale selskaber mere og mere magtfulde i verden. Det er den konklusion, jeg er kommet frem til. Og den måde, jeg kom frem til det på først, var, at jeg lagde mærke til meget tidligt, at når IMF, som er International Monetary Fund, og World Bank gik ind og skulle officielt hjælpe et fattigt land eller et tredje verdensland, så skete der næsten det samme hver eneste gang. Landet gik endnu mere konkurs. De fyrede alle de offentlige ansatte, og der kom en total recession. Ejendomspriserne faldt, aktiemarkedet kollapsede, og kort efter så kom multinationale selskaber ind og opkøbte landets værdier og minerale ressourcer, og fik lige pludselig lov til at få baser, amerikanske baser, militærbaser. Og det skete i land efter land. Så meget tidligt begyndte jeg sådan at stille spørgsmålstegn ved det. Det var min første, kan man sige, opvågning, fordi jeg stadigvæk havde blind tiltro til, at systemet var godt nok. Det var bare nogle få steder, det var ikke helt okay. Eller de første gang man ser det, så tror man, det er bare det her tilfældighed og en fejl, ikke? Men når man har set det gennem 20-30 år, i hver eneste gang de går ind, så begynder selv jeg, som er så pro-USA, at kunne forstå, det må være meningen med galskab. Det må være det, der i virkeligheden er deres ultimative mål, ikke? Ja. Så når du snakker IMF og du snakker Verdensbanken, men der er jo også det, der hedder The Federal Reserve Bank, kan man sige. Kan du fortælle os lidt om, hvad betydning har det, at Federal Reserve Bank den blev privatiseret i 1913? Ja, det er rigtigt. Det blev det i 1913, og det hele var totalt lyssky affære. Der var store politiske kræfter dengang imod, at det skulle ske. Og første gang de forsøgte at gøre det, der lykkedes det så heller ikke. Så tog de her superrige mænd fra New York, tog så i al hemmelighed et tog ned til sydpå, jeg tror det var Virginia eller North Carolina. Ud for det der ligger der en ø, der hedder Jekyll Island, som er sådan et resort for de superrige, hvor de holdt ferie. Og der fandt de så på at kalde det for Federal Reserve, fordi Federal, det lyder som om den er statslig. Og så fik de det igennem kongressen dagen før juleaften, hvor 90% af kongressens medlemmer de var taget hjem på ferie allerede, og så var det ikke så mange, de skulle bestikke. Og så fik de den faktisk gennemført af bagdøren. Og det var blandt andet den måde, de finansierede USA's deltagelse i Første Verdenskrig, for de printede simpelthen penge. Og det er meget interessant. Der er mange, der ikke ved, at Danmarks Nationalbank ikke er Danmarks. Den er ejet af en fond, en privatejet fond. Og det lyder meget cute, og man forstår nok, det er nok ligesom gymnastikforeningen, den er også ejet af en eller anden selvejende institution eller et eller andet. Det er ikke noget cute over det her. Den blev fondet i 1818 af en lensgreve og en af Rothschild-styret bank fra Tyskland, en dansk lensgreve. De to var dem, der startede det. Og hvem der så siden er blevet beneficiary, som det hedder, i den her fond, det vides ikke. Og så er der mange, der så siger, jamen det er jo ikke så slemt, det er en fond, fordi det står jo, at hele overskuddet fra Nationalbanken skal overføres til den danske stat. Og det er også korrekt. Og det er jo så der, hvor de fleste siger, jamen så gør det jo nok ikke noget, om den er Danmarks eller om den er udlandets. Men det, der jo er væsentligt, det er ikke, at det er at forstå, at Nationalbanken bliver ikke brugt til, at det er der, de skal tjene pengene. Nationalbankerne, som er centralbanker, som er kontrolleret fra udlandet af,
i hele verden, på der er nogle få stater, der ikke har det mere. Det er simpelthen at kunne lave insider trading. Fordi hvis du ved, lad os nu sige, at du er superrig, og du ved, hvornår centralbankerne de enten laver en ekspansiv pengepolitik, hvor de sætter renterne ned og sætter gang i hjulene, og du ved, hvornår de gør det modsatte, så kan du tjene masser af penge. Og det er veldokumenteret. Vi kan bare tage 1929, crashet i 1929. Der havde JP Morgan, Rockefeller, Rothschild, Schiff, Warburg og hvad de hed alle sammen. De havde solgt alle deres aktier inden. Og så fjernede de 5/8 af pengemængden. Og så var det aktiemarkedets kollapset, det kom. Og disse banker, der var medejere af Federal Reserve, kunne opkøbe 16.000 små banker rundt omkring i USA. Så det var simpelthen en hostile takeover, baseret på insider trading. Men det her med, at du siger, at det er bankejere, der er inde over, jeg kunne godt tænke mig, at du måske forklare lidt mere om, hvordan fungerer det her centralbanksystem? Altså, hvis vi nu tager det bedste måde at forstå det på, fordi det er virkelig svært at forstå, det er et scam, fordi det er så stort et scam, man ikke kan tro det. Man kan simpelthen ikke tro på det. Men Federal Reserve, som er den amerikanske centralbank, den hedder Federal Reserve, den er ejet af de 12 regionale Federal Reserve Banks. Og der er den største og hovedaktionær, det er New York Federal Reserve. Og hovedaktionærerne i New York Federal Reserve, det er alle investmentbankerne, såsom JP Morgan, Bank of America, Citibank, Morgan Stanley, som jeg har arbejdet for, og flere af de andre store. Og så er det en masse private mennesker, som ejer det igennem forskellige fonde og trusts og number accounts, og hvad de ellers har, hvor de skjuler, hvem deres reelle identitet er. Så der kan du sige, at da de havde den her store finanskrise i 2008, i stedet for at bruge et par trillioner på at sætte gang i økonomien, som man gjorde i 30'erne under New Deal af Roosevelt, hvor man nu skulle have gang i økonomien igen efter det her store crash, da de multinationale var færdige med at opkøbe millionvis af små gårde, hvor folk var gået fra hus og hjem, og opkøbe 16.000, det er 16.000 banker, jeg fortalte om før. Jamen, den her gang i 2008, der valgte man jo så at, som det hedder på engelsk, bail out bankerne, i stedet for at hjælpe almindelige mennesker. Man kunne lige så godt have hjulpet almindelige mennesker med at blive boende i deres huse, men man valgte at lade bankerne låne lige så mange dollars, de havde lyst til i Federal Reserve, til 0%. Og så opkøbte de simpelthen obligationer, ikke kun i USA, men også i udlandet, f.eks. i Brasilien til 11%, og alle mulige andre steder. Og de kunne lige så godt skrive dem en check. Altså hvis du ved, du kan låne lige så mange penge, du vil gratis, og købe obligationer, og holde dem til de udløber, statsobligationer for eksempel, så er det jo en pengemaskine. Det er simpelthen et spørgsmål om, hvem er det, der skal have adgang til de her enorme formuer, der kan blive skabt ved at have kontrol med pengeskabelsen. Og det er derfor, det er væsentligt at sætte en finger på, at den danske centralbank, den er kontrolleret fra udlandet. Det er simpelthen det her værktøj, at de kører pengemængden op og ned. Kan du prøve at forklare lidt om, hvordan fungerer pengeskabelsen? Hvordan skaber man penge i det her samfund her? Ja, altså det er jo det, at vi lever jo i et konkurrencesamfund, og det ved vi jo, det kan vi jo se. Vi konkurrerer om at få børn ind på de bedste skoler, så de får det bedste job, så kommer det bedste universitet. Så vi konkurrerer med hinanden hele tiden. Og det, der symboliserer det er jo jagten på blandt andet penge. Ikke? Og det er blandt andet for at betale vores gæld tilbage. Vi har gæld i kreditkort, vi har gæld i vores biler, i vores hus osv. Og penge er skabt som gæld. Det gik op for mig her for et års tid siden, da jeg satte mig ind i det, via nogle af mine gode venner, som pegede mig i den rigtige retning. Det er ikke ligesom, man får at vide, at det er Nationalbanken, der producerer pengene. Det er det ikke. Det er fra gammel tid af. Nationalbanken producerer jo selvfølgelig pengesedler og mønter. Og det har jo en værdi, fordi hvis Nationalbanken øger pengemængden med 1 milliard kroner i sedler, så giver det jo 1 milliard indtægt til Nationalbanken, som de så overfører til Finansministeriet. Så der er jo en kæmpe værdi ved at producere penge. 95% af alle pengene er produceret digitalt. Og de produceres nede i banken, når vi får et lån. Så hvis for eksempel du går ned og siger, nu vil du gerne låne 10.000 kroner, så skriver du på et stykke papir et gældsbrev, hvor du skriver, jeg hedder Josef, og jeg skylder hvem der har det her stykke papir 10.000 kroner. Der laver du faktisk en 10.000 kroner seddel i virkeligheden. Men eftersom der ikke er nogen, der lige måske kender Josef og vil tage imod den kredit, så går banken ind og som mellemmand og hvidvasker det, kan man kalde det. Ikke? Så de tager så din pengeseddel, 10.000 kroners pengeseddel, og putter den ind på sin aktivside. Og så går de ind på din bankkonto og taster et 1-tal med 4 nuller ind, og på den måde producerer de
10.000 digitale kroner. De kunne lige så godt være gået ned i kælderen og printet 10.000 kroner sedler fysisk og givet dig i hånden. Det der så er det hele store scam, det er jo så, at du skal betale det tilbage med et eller andet 5, 10, 17, 20% i rente. Men renten er ikke produceret. Det er jo kun, de har jo kun hvidvasket de penge, du selv producerede i virkeligheden. Det her gældsbrev, ikke? Det har de så hvidvasket og sendt ud i, bliver så sendt ud i samfundet, når du hæver de 10.000 kroner digitale penge, der står på din konto. Når du så skal betale det tilbage, så skal du betale nogle penge tilbage, der ikke eksisterer, for renterne eksisterer jo ikke. Så den eneste måde, du kan betale det tilbage på, det er, hvis der er andre, der er villige til at optage en ny gæld. Det er derfor, vi ser i hele verden, at gælden på besynderlig vis, lige meget, selvom vi bliver rigere, verden bliver rigere og rigere, og bedre og bedre, mere og mere teknologi, vi burde jo leve et liv i sus og dus alle sammen, men det gør vi ikke, fordi det kan kun fungere, hvis gælden vokser. Hvis gælden ikke vokser, så kollapser det hele, fordi penge eksisterer simpelthen ikke til at betale de der renter tilbage. Så det er et scam. Ja, det er utroligt, at det fungerer, ikke? Og det er netop fordi, det er så svært at finde ud af, det er så svært at studere de her finanser, at jeg tænker folk, det gider vi ikke kigge på. Nej. Jeg tænker på, hvordan ser du bankernes rolle i forbindelse med finansiering af planetskadelig virksomhed? Det kan være sådan noget som kriseindustrien, madindustrien, udnyttelse af naturressourcer. Jo, men det er helt klart, der står de jo aller forreste række. De samarbejder, jeg vil hellere kalde det faktisk kollaborerer med de store multinationale selskaber. Og det, der jo er mest skammeligt, det er, at vi giver dem jo faktisk en stor skattefordel. Vi har jo faktisk indirekte statsstøtte til udenlandske multinationale selskaber. For de betaler 0 skat. Det er jo veldokumenteret af alverdens undersøgelser. Starbucks og det hedder Coca-Cola og IKEA og Microsoft, alle sammen, de har regnskabsår på forskellige tidspunkter i forskellige datterselskaber, de har firmaer i hele verden, de betaler 0 skat. Mens danske virksomheder, de betaler selskabsskat, nu ved jeg ikke, hvad det er, 22-25% eller hvad det er. Og derudover så skal de have bogholder og revision, og de skal have advokater, det ene og det andet, og bruge deres aftener på det. Så almindelige små danske virksomheder, de betaler måske en effektiv skat på 50%. Mens de multinationale selskaber, som er udenlandske, de betaler 0. Så man kan sige, det er jo en unfair, eller uretfærdig konkurrence, vi har. Og derudover, så synes bankerne, det er for besværligt at låne penge ud til små virksomheder. Det foregår stort set ikke. De låner penge ud i Danmark. Man så med nogle undersøgelser, jeg har set, der var det 80%, det var finansiel spekulation. Og resten, det er jo kun store virksomheder. De kan låne masser af penge. Men almindelige små virksomheder og almindelige mennesker, de må være selvfinansierende med naboer og forældre og egen opsparing og hvad ved jeg. Så altså banksystemet, som det er i dag, det fungerer overhovedet ikke efter hensigten. Men mindre hensigten er at gøre nogle få mennesker super rige og gøre os alle sammen til lønslaver, eller hvad man kan kalde det, ikke? Det virker nogle gange som om, at det faktisk er hensigten. At slavebinder os på en eller anden måde. Man har fundet en moderne måde i stedet for stavnsbånd, og det er bare kørt på samme måde i flere hundrede år, kan man sige. Ikke? Jo. Så hvad er den største trussel, som du mener, at bankerne udgør i dag? Altså, det er jo en stor trussel, når du har nogle mennesker, som er villige til at bruge alle deres penge. I stedet for at bruge det på velgørenhed, så er de villige til at bruge det på at tjene penge på krig. Altså, jeg synes jo, at det er en fundamentalt stort problem, at der er nogle mennesker, der kan blive glade ved, at de har en stor aktiepost i et firma, der producerer våben. Lad os tale om landminer for eksempel, eller lad os tale om de patroner, som vi i NATO har brugt i Irak med uraniumsaffald, altså affald med uranium i. Så 25% af Irak er nu ubeboeligt i de næste 2.000 år. Og der fødes 100.000 af børn i Irak med forskellige birth defects, hvad hedder det på dansk, fødselsdefekter. Ja. Det er simpelthen skandaløst. Og tror du, medierne skriver om det? Nej, det gør de ikke. Hvorfor det? Fordi de også er ejet af de samme multinationale selskaber. Vi hører for eksempel til Berlingske Tidende. Den er jo ejet af en sød familiefond, lyder det. Det lyder så cute, ikke? Det er en udenlandsk fond. De vil ikke engang fortælle, hvem der ejer det. Og for 2 dage siden, så har Berlingske Tidende en artikel om, at nu skal USA der gå ind og angribe Rusland militært. De er så syge, de er i hovedet. Vi får ikke nogen som helst sandhed at vide i de vestlige medier overhovedet. Ja, så truslen er, at de ejer mere og mere af det, som vi stoler på, og fører os ud i krige, depleted uranium eller forarmet uran, som jeg også mener er
forfærdelig trussel imod verden, og især i irakiske børn. Et eller andet sted får det Agent Orange og vietnamesiske børn til at blegne ved siden af, hvis man kan tale om noget i den forstand her. Men det er en forfærdelig miljøkatastrofe, som Vesten har skabt dernede. Ja, det er det. Hvad mener du, at vi kan gøre ved det her? Jeg mener, det første, vi skal gøre, det er lidt ligesom, når du nu har en stor ildebrand, ikke? Så må du enten fjerne alt ilten fra det, eller også må du hælde en masse vand på. Og jeg tænker, at en måde at fjerne ilten fra den her ildebrand, det er simpelthen at nationalisere pengeskabelsen så hurtigt som overhovedet muligt. Og der vil jeg anbefale alle, der er interesseret i en bedre verden, alle dem, der, som jeg, er bange for, om overhovedet verden er her om 10 år, fordi de er i gang med at forsøge at starte 3. verdenskrig. De samme mennesker, som provokerede og startede og finansierede begge parter i 1. og 2. verdenskrig, de er i gang med at gøre nøjagtigt det samme nu i 3. verdenskrig. Jeg vil give jer et clue, som det hedder på engelsk. Victoria Nuland har jo været ude og sagt det, og indrømmet det, at de har brugt $5 milliarder på at installere en ny regering i Ukraine. En tredjedel af medlemmerne i regeringen er enten nuværende eller tidligere amerikanske statsborgere. Jeg synes ikke, vi får ret meget at vide om det i de såkaldt frie danske medier. Vi hører bare, at Rusland er de helt store kriminelle, ikke? Ja. Det er modbydeligt, hvad der foregår lige nu, ikke? Jo, og vi rykker tættere og tættere på en 3. verdenskrig, og hvis ikke der er nogen, der gør noget, eller flotter, kan man sige, med information som dig, stiller op her, jamen så ser det grumt ud. Ja, nu tager vi tråden. Nu skal det var pengeskabelsen, jeg kom væk fra. Så hvis vi fjerner ilten fra den her ild, og laver pengeskabelsen, nationaliserer den, så vil jeg bare gerne henlede opmærksomheden på et tiltag, der er sat i gang på Island af Frosti Sigurjónsson. Og man kan søge på internettet, hvis man skriver Monetary Reform on Iceland, så kommer den op med det samme. Og det er cirka 100 sider, og det er let læseligt. Det er skrevet, så almindelige mennesker på Island skal kunne forstå det, for at ligesom de kan deltage i den her proces. Og 5 ud af 6 partier nu ønsker at nationalisere pengeskabelsen. Og jeg har jeg lavede sådan en event, eller mig og mine venner, vi lavede en event. Vi var 30 personer, der gjorde det sammen, og det var mig, der så trak det korteste strå og skulle stille mig op og holde den her foredrag, fordi det var mig, der havde min investment banking baggrund. Så tog jeg sådan en fin jakkesæt på og stillede mig op der. Men der regnede jeg ud, hvad pengeskabelsen betyder, og det er 10.000 kroner om måneden skattefrit for en familie med 4. Så det er mange, mange penge. Det er det koster os i dag at have et pengesystem, der ikke fungerer. Der låner ikke penge ud til almindelige mennesker. Der låner ikke penge ud til små virksomheder. De låner kun penge ud, 80% til finansiel spekulation, som bare får vores ejendomspriser til at stige, som gør det dyrere for nye mennesker, eller unge mennesker, når de skal ind i ejendomsmarkedet. Og de bliver så endnu mere gældsslaver, end vi andre var, da vi kom ind på ejendomsmarkedet, ikke? Ja. Og det fortæller du mere om i dit foredrag, som du holdt her for snart 2 måneder siden inde i Kedelhallerne, som man jo kan se på YouTube. Jamen tilbage er der bare at sige tak, fordi du ville stille op her i dag, Mads. Og, tusind tak, Josef. Det var hyggeligt. Tak skal du have. Og til jer seere, så siger vi tak her fra DK Docs og Whistleblower TV. Tak fordi I vil kigge med. Det her interview med Mads Palsby.